Vær opmærksom. Jeg ved intet om heste, og jeg gider ikke undersøge facts/tips på, hvordan man opdrager en hest. Intet i den her video bør tages faktuelt korrekt. Denne video blev præsenteret med seler. Fordi at fuck bælter. God dag, mit navn er Jens, og dette er Jenses Forum. Jenses Forum, klar. Her i weekenden her i Sønderborg, her omkring et sted, og ikke herinde på værelsen, foregik det fantastiske ringriderfest. Ja, fest. En festival fuld af sjove forlystelser, irriterende fulde mennesker og heste. Ringriderfest, så ja, det kommer lidt med i pakken. Og nu er det ikke fordi, at jeg har noget imod ringridning. Altså for at være ærlig, hvor tit ser man en ringdefender? Save the ring! Men lad os bare sige, at jeg personligt ville være lidt gladere for den her gentleman sport, hvis det foregik på giraffer. Bortset fra, at girafferne nok vil smadre hovedet ind i pælen, men ja, det ved jeg. Jamen Jens, hvorfor hader du heste? Se, had er jo et lidt ekstremt ord. Lad os bare sige, at jeg har nogle tanker omkring heste. Det lyder slet ikke forkert. Og for at vise min fulde respekt til alle hesteelskere, så vil jeg fortsætte den her video med min fantastisk sexede hestehue. Så, sexet. Jeg synes hesten er et specielt dyr, fordi den har en anden karakter, kan man kalde det, end så mange andre dyr. Altså for det første, så er det et af de få kæledyr, som det er normalt at ride på. Altså det er jo princippet slavearbejde at ride på et andet væsen. Men prøv lige at forestille jer, hvis det var normalt at ride på så mange andre kæledyr. Kom, mine allierede, til vor vejs ende, og helvedes port, til vi i dag skal sejre! Mæh. Jamen, det vil da sikkert lede til nogle specielle sportsgrene, tror jeg. Forgalop. Og nu kommer jeg til noget, som jeg ved, jeg ikke er alene om. Fordi at hesten er også grunden til, at mange af os mennesker stadig venter på et skilt, som der siger, her må heste ikke lave på her. Altså lad os prøve at tage hundeejere for eksempel. De skal gå rundt med små plastikposer i tilfælde af, at deres hund laver en bashinki. Og så snart de ikke samler den op, pin og døde til disse sønner. Og så får de smæk. Eller jeg ved ikke, om det er sådan, man får smæk. Det er det vel. Heste efterlader spor af deres eksistens, hver gang nogen er ude at ride med dem. Og folk rider på dem overalt. Da jeg boede ude på landet, ment som at jeg boede i en landsby ude på landet, kunne man altid mindst én gang om dagen høre det der. Og efter de diverse hesteparader her i Sønderborg, var der rigeligt med fartstriber efterladt på jorden. Folk skal samle små hundelort op, men de er helt okay, hvis gågaden næsten bogstaveligt talt sejler i hestepærer. Og ja, det var meget akavet at filme det her. Og jeg ved ikke, hvad vi kan gøre ved det her offentlige hestepærer-crisis. Altså, der er skal mennesker, der kommer med diverse løsninger, som at spænde en plastikpose fast til hestens bagdel. Hvilket for at være ærlig, hvis vi kan gøre det foran hesten, kan vi vel også bagved. Men ligger ansvaret ikke bare i, at ejeren skal have en skovl med på rideturen? Nej, det gør det ikke. Fordi en hest ikke viser, hvornår at pæremarkedet åbner, hvis I forstår, hvad jeg mener. Altså, hvordan vil du have det, hvis vi alle sammen bare gik og smed vores affald uden nogen reaktioner? Det var et meget nederligt eksempel, men jeg håber, I forstår min pointe. Moralen er, brug skraldespanden! Men når hesten nu engang tager sin toiletrute rundt omkring mit hus, hvem er det så, der sidder på den? Det er selvfølgelig hundkønnet. Eller pige, kan vi også kalde dem. Men det kan også være en dreng. Det store spørgsmål, som også drenger stiller selv tusind gange, er, hvorfor er piger så interesserede i heste? Piger, som der ikke engang har en hest, kan stadig drømme om at få en. Takket være de 3.000 hesteblad, som man kan købe nu om dagen. Plus hesteplakater. I den her video ville jeg originalt have kigget på en af de blade, men jeg tog ikke, at jeg spørger efter et. Så jeg må nøjes med den her. Nå, hvor det bare sød! Og jeg vil ved med, at der er drenge derude, som der ser muligheder i pigernes hesteinteresse. Ligesom mænd, der skaffer sig en hund for at møde andre kvindelige hundeejere i parken, så er der sikkert nogle drenge, som der opfinder interesse i heste for at kunne skaffe respekt fra piger. Og det får mig til at tænke på ham, som der opfandt det der plastikhestehoved, som mange render rundt med. Med en eller anden nørd-antistot, der havde lidt problemer med pigerne, så han opfandt en fysisk løsning. Jamen skat, jeg kan også være en hest. Men der var også de drenge, som der ikke fik det, at de kunne lide heste, og de blev kaldt cowboys. Altså jeg kan forstå, at små drenge gerne vil lege en hest, sådan set de kan lege cowboys, eller riddere, eller andre, der bruger hest. Og så for deres skyld opfandt man træhesten og gyngehesten. Og jeg kunne forestille mig, at den store forskel mellem ridende drenge og ridende piger, er, at det nok gør lidt mere ondt for drengene, når de rider galopløb. Jeg har hørt, at de sadler skulle være hårde. Som sagt i starten, jeg har ikke noget imod heste. Jeg har ikke engang reddet en hest, men jeg har reddet pingviner. Jeg reddet dem fra den store ild på Nordpolen. Jeg giver også lidt af min respekt til de mennesker, der siger, min hest er min bedste ven. Og der kunne jeg selvfølgelig dømme dig ved at stille spørgsmålet, jamen hvorfor skal du så spære den ind bag stødhegn? Før i tiden brugte man heste på at komme hurtigere frem og tilbage og arbejdskraft osv. Og nu hvor diverse automobiler og traktorer er blevet opfundet, så er det da fedt, at vi stadig kan gøre brug af hesten. Også selvom jeg meget hellere vil holde mig til mit forhold.
Og det var så, hvad jeg havde for denne gang. Husk nu, som altid, kommenter, rate og subscribe. Og hvis I kommer ridende forbi mit hus en gang mere, så tager jeres freaking hestepære med jer. Hey ho, silver, away! Og plus hesteplakater. Det skulle måske ud med det bedre, at I laver en hestelyd. Kom, mine allierede, til hvor? Til hvor? Til Norge. Lad os prøve til dernede. Løsninger som at spænde en plastikpose fast til lærens bagdel. Det er snart blevet en speciel dansk team.